en stærk absorberende væske, som opløser insektet, og den kaldes på dansk kødædende trompetplante. Velkommen. Tak. De har måske lyst til at fortsætte. Nej, nå. Ja, de er velkommen. Tak. Værsgo. Tak. Ja, det er jo, som professoren meget rigtig lige har antydet, en kødædende trompetplante. Sådan var det. Og sådan en kan man faktisk have meget glæde af. Jeg personligt, jeg har det gerne sådan med den, og når jeg har gæster, så anbringer jeg den midt på bordet, og så vander jeg den med hønsekødsuppe, hvorpå den straks begynder at spille Lumbys trompetpolka. Det er jeg skrabt til. Den er faktisk så god til det, så hvis Tivoli anbragte en 20-30 stykker af den inden for hovedindgangen, og gav den ved en frikdelle, så tror jeg, man helt korn ved Tivoli-garden. Så elsker den flæskesteg med sprødsvær. Det er det bedste, den ved. Og så kan man altså, for at være lidt raffineret, servere sovsen i en åkande.